Hej bilplejernørder, og hej og velkommen til den her demo-video af Ferrix fra Optico. Jeg hedder Mathias, og Anders han er bag ved kameraet. Flyverust, det er en kendt ting, som alle biler de får. Vi får det, når vi bremser, altså bremsestøv for vores biler kommer op og sidder på lakken, når vores medtrafikanter de bremser, når der kommer en flyver hen over os, når vi kører tæt op ad jernbanen, eller vores biler holder tæt op ad jernbaner eller anden tung industri, jamen så kommer der en masse af det her metalstøv på vores lakke. Så lige meget om vores lak den har en keramisk coating eller ej, så vil de her metalpartikler her, de vil være med til at forringe bilens glans. De vil gøre bilen sværere for os at rengøre. Så derfor så er det vigtigt, at vi ofte bruger Ferrix her til at rense vores lak med, så den bibeholder sin glans, og den hele tiden vil være nem for os at vaske på. Produktet her er en del af Opticodes vedligeholdelsesserie, så det vil sige, at hvis du har en bil, som har en Opticode eller en hver anden keramisk coating, så kan du bruge produktet her til at rense lakken for flyverust. Produktet kan også sagtens bruges til at rengøre fælgene for bremsestøv, hvis du døjer rigtig meget med det, men ellers så har Opticode et andet produkt i deres produkt vedligeholdelsesserie, som der hedder Power Clean, som vi anbefaler, som man bruger til løbende fælgrens af fælge, som der er keramisk forseglet. Skal vi kigge på, hvordan det fungerer i brug? Lad os gøre det. Anders' bil her er nyvasket, og ser på overfladen, ser den jo egentlig rigtig fin ud. Men hvis man kommer tæt på den, så kan man se, at der er en masse små orange metalpartikler, altså flyverust, bremsestøv, som der sidder på bilen. Det lægger vi særlig mærke til, når det er, at vi vasker på bilen. Vi kan se, at den er en lille smule sværere for os at få ren. Og vi kan også se, at glansen over tid, fordi at Andersen kører rigtig mange kilometer, og han får meget bremsestøv på sin bil, at det er et problem i forhold til den her nemhed at gøre bilen ren. Opticode de anbefaler, at man vasker køretøjet først, så hvorimod andre flyverustfjerner, at man sprayer dem typisk, mens bilen den stadigvæk er beskidt, så fungerer det her produkt bedst, når lakken er ren, så det ikke også skal arbejde med at komme igennem alt muligt skidt og snavs, som der må sidde på lakken. Så vores anbefaling det er, at du sørger for, at din bil den er nyvasket og tør, inden du påfører Ferrix. Og så tager du simpelthen bare nogle områder af gangen og starter med at spraye Ferrix stille og roligt på. Og stille og roligt, så vil der komme nogle ting frem, for eksempel her, hvor vi har noget flyverust, som der begynder at blive opløst. Og det her, det er jo sådan noget her, som vi overhovedet ikke kunne se før, altså inden vi sprøjtede produktet på, men nu begynder alle de her små metalpartikler, de begynder at pible frem. Nogle af de steder, som man skal være særlig opmærksom, jamen det er jo selvfølgelig lige bag bilens forhjul, altså her, hvor vores bremser de sidder. Fordi det er her og det her stykke her, hvor der kommer særlig meget bremsestøv, men også bag på bilen. Vi har jo det her drag, og der bliver lavet sådan en hvirvel bag bilen, den måde som moderne biler de er designet på, så der kommer også til at sidde en masse bremsestøv på vores bagklap og på taget. Så sørg for at være ekstra grundig her, når du behandler med produktet. Taget. Igen. Spray produktet forsigtigt ud på overfladen. Og lad det arbejde så lang tid, som det nu engang er muligt, uden at produktet det tørrer ind. Fordelen ved at påføre produktet på en nyvasket og ren overflade, det er, at vi kan arbejde en lille smule med produktet. Det vil sige, at vi kan tage en klud og køre oven i overfladen, og det vil hjælpe os med at løsne de her metalpartikler lidt bedre. Prøv en gang at se dit tag her, Anders, blot 15 sekunder efter, at vi har sprayet produktet på. Det er nærmest sådan helt levende. Ja, det bliver det er farverigt. Ja. Jeg tænker bare, Anders, som din bil ser ud, så tror jeg, så er det hele bilen. Så er det hele bilen, der skal have en tur. Og igen, lad det sidde så langt på tid på, som det kan, uden at det tørrer ind. Undgå at arbejde det med det i direkte sol og på varme flader. Sørg for at stå i skygge, når du bruger produktet.
Oplever du, at dit kodede køretøj bliver sværere at vaske på? Perler ikke vandet lige så godt? Jamen, så prøv en gang at rense det med Ferrix her. Det kan nu godt være, at der sidder en masse flyverust på overfladen, som der hæmmer den her coatings vand- og smudsafvisende effekt. Er der noget, der ikke må rammes? Altså må du gerne ramme lygteglas og plast? Vi må i princippet gerne påføre det alle eksteriørflader. Ja. Så glas, plast, krom. Og på mangel af bedre kan man sagtens også bruge det på ens fælge, hvis man er meget plaget af bremsestøv på dem. Så man kan bruge det som en fælrens flyverstfjern der. Ja. Nu er produktet får lov til at sidde i et par minutter. Og som man kan se her, hen ad døren, hvor vi startede med at påføre den, at der kan man se, at den er så nærmest blodrød og meget sådan plettet og prikket alle steder. Ja. Hvis vi bare sprayer produktet på og spuler det af med vand, så får vi måske kun 30-40% effektivitet ud af produktet. Men hvis vi tager en klud her, fugter den op, nu har jeg fugtet den op i Opticoats No Rinse, altså deres skyllefri shampoo, så der også er en lille bit smule smørmiddel mellem overfladen og min klud, jamen så kan man forøge effektiviteten. Så derfor gør man lige det, og så tørrer man simpelthen overfladen over her. Det vil simpelthen hjælpe med at få renset alle de her metalpartikler, flyverusten, metalstøvet, hvad vi skal kalde det, for det renset af lakken her. Og så går man sådan bare rundt om hele bilen, stille og roligt. Og når man er færdig, så giver man bilen et grundigt skyl med vand og tørrer den af. Og så selvfølgelig er det en rigtig god idé at måske lige top beskyttelsen op på sin coating. Og der har Opticoat jo deres HyperSeal. Hvor tit skal man behandle? Er der nok nogen, som der vil spørge? Vi anbefaler, at man behandler med Ferrix for hver 5.000 km. Det kan godt være, at du måske ikke vil få det helt vilde udslag, når du behandler for hver 5.000 km. Men det er bedre at behandle en lille bit smule præventivt, end når først lakken den ser ud sådan her. Når den ser ud, som den gør her på Anders' bil, jamen så hvis vi skal de her metalpartikler her væk, jamen så skal vi i hvert fald minimum behandle 2 gange. Det var tiltrækning for din lille bil, Anders. Det var det. Og som sagt, når vi har været helt vejen rundt, så skyller vi restproduktet af. Som man kan se hernede på dørene, så perler bilen vandet rigtig, rigtig godt, når vi laver de her rense her lidt en gang imellem. Det var en grundig rens med Ferrix, altså til at vi kan få fjernet flyverust på vores keramisk konede køretøj, sådan så det perler vandet lidt bedre, bibeholder sin glans og selvfølgelig fortsætter med at være nemt for os at vedligeholde. Brug produktet for hver 5.000 km. Så bliver du super glad for at gå og hygge omkring din bil. Tak fordi du kiggede med i den her video, og vi ses i den næste.